Hej, velkommen. Den her video, den er simpelthen sponsoreret og betalt af Sony Pictures. Og gæt hvorfor? Fordi jeg skal lægge stemmen til Angry Birds The Movie. Hvad siger I så, mand? Det er noget, jeg har holdt hemmelig noget tid og været sådan lidt. Jeg må ikke sige det til nogen. Men jeg skal simpelthen lægge stemmen til Angry Birds. Er det ikke sindssygt, mand? Men ja, jeg skal bare ind til København nu og mødes med min manager, Stefan. Og så skal vi sammen ind og lægge stemmer til Angry Birds. Jeg ved ikke helt endnu, hvor meget det er, jeg skal lægge stemmen til. Jeg tror måske, fra en sætning eller et eller andet. Men jeg glæder mig. Altså, jeg glæder mig sindssygt, mand. Ham, der skal instruere mig, det er Lars Thiesgaard. Og hvis I ikke ved, hvem det er, så er det ham, der har lagt stemmen til Pumba, Grisling. Altså, han har lagt stemmer til alt. Og som I nok ved i noget tid, så har jeg været sådan lidt. Jeg vil sygt gerne lægge stemmer til noget film eller et eller andet. Og nu får jeg endelig lov til det. Jeg får endelig lov. Yes! Men nu skal jeg lige ned til stationen og til København. Yes! Can I get a selfie? Hvor er du fra? Where are you from? Japan. Japan? Yeah, you love Helsingør? Yeah, I love it. You know, I'm going to Copenhagen now. Sorry. And you going with me? What? Now? Yeah. I'm going to make voices to Angry Birds the movie. Bye bye. Bye bye. Nu ved de selv i Japan, at jeg skal lægge stemme til Angry Birds. Det bliver så godt. Undskyld, kan du sige som en fugl? Pip. Pip. Yes. Undskyld. Det er fordi, jeg skal ind og lægge stemme til min allerførste film nu. Og jeg skal lyde som en fugl. Hvordan vil du lyde? Fugl. Ja, hvis du var en fugl. Bedste fugl, jeg kan lave. Ja. Det er lige før, du skulle gøre det i stedet for mig, mand. Det vil jeg sgu ikke. Du må have en god dag. Ja, lige måde. Ja, tak for det. Nu har jeg lige fået mig en kaffe, så nu skal jeg bare med toget. Yes. Nu er jeg kommet til Nørreport. Nu leder jeg bare efter Stefan. Jeg ved ikke, hvor han er. Han sagde, at han gemmer sig et eller andet sted. Så fandt jeg Stefan. Han er der. Vi er fucking klar. Stefan får lige morgenkaffe. Mm-hmm. Vi er så klar. Stefan og jeg, vi er lige kommet ud af bussen nu. Og vi er på vej derover. Er der langt derhen, Stefan? Nej, det er lige herover. Det er lige herover. Og Stefan, han spiser chokoladecroissant. Og vi glæder os sindssygt. Stefan, du filmer lidt, når jeg dopper dig eller noget, ikke? Hvad er det? Når det er herover, Stefan. Lige der. Ej, vi glæder os. Nu er vi ankommet til, hvad var det, det hedder? Jamen, det hedder SDI Media, og SDI i gamle dage hed det Media. Sonstudio. Ja, det er Lars og... Jonas. Og Lars, du laver masse stemmer jo. Ja, det er rigtigt. Det du, gør jeg. Du er stemmekongen, kan man ikke sige det? Åh, det er der nogen, der siger. Hvem har du lagt stemmer til, Lars? Jamen altså, vi kan jo starte med Grisling. Gris? Ja. Åh, du er det godeste plus. Så er der Scooby-Doo. Yikes! Hold. Ej, hvor er det godt. Lars, jeg elsker dig, mand. Tak skal du have. Du er den bedste. Ja. Hvad med Pumba? Ja, kom med Pumba. Hakuna Matata! Hakuna Matata! Kom lige herover. Ja, kom lige herover. Kan du også Johnny Bravo? Hallo. Ja, Johnny. Ja, hvad så? Ja, hvad så, mand? Det er Johnny. Kan du danse? Ja, kan du danse? Ja. Jeg tror, vi får en hyggelig... Ja, det tror jeg også. Det er skide godt, Lars. Mobilspil til helt væk. Så er nu mig og Lars kommet ind i lydstudiet. Det er vi. Er det her, det er? Det her det er, og du kan se her har vi mikrofonen, og vi har så skærmen her, hvor replikkerne kommer frem en af gangen. Ja, der har du det store lærred her, hvor du kan se de figurer, du skal lave, og hovedtelefonen får du på her. Ser det godt ud, Lars? Ja, altså, det ser rigtig profet det der. Hallo, jeg er Lars. Ja, det var faktisk meget tæt på. Ja. Det skal jeg huske, det kunne være meget smart, hvis jeg blev syg en dag, du lige kunne. Ja, så kommer jeg over til dig, Lars. Åh, det er en rigtig sej fuglehat. Ja. Er det en sej fuglehat? Ja. Stefan, det kan være mig og Lars lige skal have et billede. Hey, kom herover. Er det sådan en? Hey, kom herover. Hey, kom herover, du. Hey, kom herover, du. Kan jeg få lidt hjælp? Kan jeg få lidt hjælp? Hvad nu det? Ja! Oh. Nej, du må redde dig selv! Så, Albert. Hej. Ja? Jeg vil bare lige fortælle dig, nu kommer den sidste replik, du skal lave. Nu er det min allersidste replik? Simpelthen, altså. Har jeg klaret det godt, Lars? Ja, du har klaret det så godt. Altså, ej, var det godt. Jeg er meget imponeret. Tydeligt udtale og rigtig godt skuespil. Ja. Altså, det er super godt. Tak for det, Lars. Ja. Men skal vi give den nu den sidste? Det skal vi. Så giver vi den, Lars. Så skal vi lige lave sådan et håndtryk. Nej, det... Ja, er sådan der. Ja, den er god, Lars. Den, ja, ikke? Den er der. Vi giver den gas! Yes! Det var meget synk, det der. Ja. Det var rigtig godt. Og det er jo en action-replik. Hver gris må redde sig selv! Hver gris må redde sig selv! Er den der, Lars? Den er kassen. We're done. Vi har været i gang med at lave stemmer i noget tid nu, og nu udfordrer jeg simpelthen Lars til en... Stemmeduel. Stemmeduel. Wow.
Okay, Lars, du starter med at lave en af dine stemmer, og så laver jeg den bagefter. Okay. Ho ha ha, baby, skal vi danse? Ho ha ha ha, baby, skal vi danse? Ikke dårligt. Du godeste plus, det er meget farligt. Du godeste plus, det er meget farligt. Ja. Hakuna Matata! Hakuna Matata! Følge mig, du må, ædle Padawan. Følge mig, du må, ædle. Har du lagt stemme til Yoda? Ja, er det dig? Det er da mig. Er det dig, Lars? Ja, det er det. Følge mig, du må, ædle Padawan. Så skal vi passe på, Lars. Jeg vidste ikke, du var Yoda. Så vandt jeg duellen. Ja, du vandt den, Lars. Yoda vandt duellen. Det er så godt, den. Ej, er du Yoda, Lars? Det vidste jeg ikke. Nej, det vidste du ikke. Men nu ved du det. Jeg ved ikke, kender du luftens helte? Ja. Jeg er den store luftpirat, Don Carnage. Jeg er den store luftpirat, Continente. Ja. Du kommer efter det. Jeg kommer deroppe af, ja, Lars. Det gør du. Jeg stupe. Den der kan jeg ikke lave, Lars. Den kan jeg ikke lave. Den kan du ikke. Der, hvor stemmen knækker. Ja. Lars. Skide godt, Lars. Du ser, Albert. Her har vi så nogle plakater. Og der kan du se, der har de danske skuespillere jo skrevet. Altså dem, der lægger stemme til. Så det skal du også gøre. Du vil have min autograf, Lars. Det vil jeg nemlig. Altså. Ja. Nu vil han, Lars. Nu har han set mig, nu vil han have min autograf. Det vil jeg da i hvert fald. Hvor skal jeg skrive, Lars? Jeg synes jo, der er plads, du ved, heroppe. Skal jeg skrive til Lars? Nej, du skal bare skrive dit navn. Yes. Ja, det er smuk. Nu er vi i hvert fald blevet færdige her hos Lars, og det var så hyggeligt, Lars. Det var rigtig hyggeligt. Lars Thisted? Mit navn? Ja. Nej, det er Lars Thisgaard. Nå, okay. Ja. Min bedstemor, hun var ellers fra Thisted. Ja, nej. Det kommer noget med, med Mathises gård over i Jylland og sådan noget. Men Lars, du kan snakke i evigheder. Vi ses, ikke, Lars? Jeg også fortæller lidt mere. Nej, Lars, prøv, det er fint. Jeg skal hjem nu. Lars, han er helt skør, ham, Lars. Lars, det er fint nok. Hold da op, Stefan. Så tror jeg... Jamen altså, vi skal væk herfra nu. Vi skal væk herfra nu. Jeg gider ikke mere. Lars, kom indenfor. Ja, du får skør, Lars. Yes, nu blev vi færdige derindefra. Og ham Lars, han var lidt lummer, men han var også sød. Men Stefan, folk, de kan jo vinde 5 billetter til den her Angry Birds-film. Alt de skal gøre, det er bare, at de skal gå ind på min Instagram, hvor jeg har lagt en video ud. Og så skal de gætte, hvad jeg siger. Så skal I lægge det på jeres egen Instagram og hashtagge Angry Birds-filmen. Og så skal I tagge UIP.dk. Alt står nede i beskrivelsen. Er det ikke bare lækkert? Det er så dejligt. Og Angry Birds-filmen, den kommer den 12. maj. Skal folk se den? Selvfølgelig skal det. De skal da se, når jeg er med og lægger stemmer. Jeg tror, det bliver skide godt. Det bliver vildt godt. Jeg har haft det så grineren. Det har været en lækker dag. Men skal vi ikke bare sige farvel, Stefan? Skal vi? Vi ses!